Jasper Newton Daniel, også kendt som Jack, startede i 1866 et lille destilleri i byen Lynchburg, der faktisk blev det første registrerede destilleri i USA. Og siden da, der er Old No. 7 blevet et ikon verden over, kendt for sin høje kvalitet, for sin særligt firkantede flaske med det sorte label, og for sin tilkobling til musikkens verden, hvor den jo altså er mange musikstjerners foretrukne whisky. Det fremhæves ofte, at Jack ikke er en bourbon, men en Tennessee whisky. Og for at den må kalde sig det, så skal den faktisk gennemgå en helt særlig proces. Den skal filtreres gennem ahorn trækul. Og det foregår altså ved, at den dråbe for dråbe filtreres ned gennem det her trækul, som er cirka 3 meter langt, og det tager faktisk 3-5 dage. Men det er en ekstra ventetid værd, fordi det giver den her ekstra rundhed, som Jack Daniels er kendt for, og som nogen kalder for en ekstra velsignelse. Jack Daniels lagres herefter på håndlavet fade, der kun bruges én gang, inden de sælges videre. Fordi fadet, det er også en af de vigtigste ingredienser. Det er det, der giver den dybbrune farve og den distinkte smag. Og derefter så skal de altså ligge i 4 år som minimum, før de bliver klar til udgivelse. Og det bliver de altså kun, hvis deres master taster han har godkendt smagen. Jack Daniels har trods deres store, traditionsrige arv besluttet sig for, at de vil aldrig stå stille, og derfor har de også i de senere år udvidet familien med nye medlemmer, for eksempel Jack's Tennessee Honey og Jack's Tennessee Apple. Og de er begge to et blend baseret i den originale, gode gamle Old No. 7, men så tilsat ekstra honninglikør eller friske æbler. Og de er altså virkelig egnede til forskellige drinks og cocktails. Jeg vil gerne lige hurtigt vise dig et par super lækre drinks med Tennessee Apple, der til med er virkelig nemme at lave. For at lave en Jack Apple Ginger, så starter du med at fylde et highball glas med is. Så tager du 4 cl Tennessee Apple, 1 cl frisk presset limesaft, topper glasset med en god ginger beer, giver den en god lille stir, og tilsætter en lille æblefane som garnish. Det er en Jack Apple Ginger. Simple. Og til at lave en Jack Apple Cranberry, så tager du og fylder et highball glas med is. Så tager du 4 cl Jack Tennessee Apple, 1 cl frisk presset limesaft, og så topper du glasset med tranebærjuice. Giv det et lille rør, og garnish med en skive lime. Og det er en Jack Apple Cranberry. Og det er altså 2 super nemme drinks, som du kan lave derhjemme. Skål. Det vil gerne med Jack, jeg synes om.